alle sammen og velkommen til endnu en dag her på Tenerife. I dag der tænker jeg gerne vil vlogge igen, fordi jeg synes det var rigtig hyggeligt sidste gang. Men sidste gang der så jeg ikke så meget af selve Tenerife. Så derfor tænker jeg vil tage jer med i dag, fordi i dag der skal vi på markedet. Og jeg har virkelig dårlig hårdag i dag. Kan I se den her bule? Men vi er i hvert fald gået ned og spise nu. Min forældre har ventet på mig i sygt lang tid, så jeg må hellere komme derned. So you can go back. Please enjoy your party. I'll be here. Jeg havde lige glemt, jeg kunne lide ned. Vi prøver at finde os på Palme, og vi har det her billede, og der står sådan ting der. Og det står lige der. Og vi stod sådan lige to blade nedenunder, så vi skulle være sådan her nu, hvis det var. Vi er blevet cuttet af. Hvad sagde jeg? Den kom først klokken 11, men vi har bestilt en taxa. Nu så sidder vi i en taxa, fordi den der bus, vi skulle med, den kom først klokken 11. Så derfor har vi taget en taxa. Nu er vi kommet frem, og det der marked, det er sådan lige foran os. Vi er faktisk ret heldige, fordi oppe på hotellet, der var sådan virkelig meget overskyet, og her er der bare sådan virkelig meget sol. Men nu så går vi i hvert fald bare rundt på markedet, og så tror jeg bare, vi skal gå her i sådan lidt tid. Jeg købte engang sådan en der taske. Nu er vi kommet ud fra markedet, og nu så tror jeg bare, at vi går sådan lidt rundt i byen og sådan, ja, hygger. I ved, turistting. Hold kæft, jeg kunne godt ramme. Jeg gad bare ikke lige i dag. Hvorfor sætter man den også helt andet? Så lige nu er vi inde i en af de der sådan, markedsbutikker, der er. Og her tror jeg egentlig bare, sådan, vi går rundt lidt og kigger sådan lidt forskellige ting. Og der ligger en svensk kirke på Tenerife. Jeg fatter det ikke. Lige nu sidder vi skal have en is, og jeg skal have sådan en M&M's vaffle ting ting. Jeg er helt rundt her siden af, du er nødt til at holde mig. Lige nu så går vi bare rundt i byen og sådan kigger forskellige butikker. Nu så skal vi finde en taxa, og jeg har fået min fødselsdagsgave, altså jeg har ikke fødselsdag i dag, jeg har den 1. marts. Men nu så skal vi i hvert fald finde en taxa, og så skal vi egentlig bare tilbage til hotel. Vi er tilbage på hotellet nu, og så tror jeg lige, vi skal have sådan et badetøj på og sådan noget, og så går vi nok ned til poolen. Hvem er også ligner egentlig mest hinanden? Ligner jeg mor eller far? Ligner mig. Skæg. Jeg synes, hun ligner far. Siger du, jeg er skæg? Vi har lige ligget nede ved poolen i et stykke tid, men jeg er bare sådan totalt træt. Så nu har jeg lige fået slappet lidt af, og jeg fik kun lige tjekket Snapchat, fordi internettet er virkelig lort hernede. Men i hvert fald så vil jeg skifte til badetøj nu, og så tror jeg bare, at jeg går ned til poolen og ser, om jeg kan få lukket mig selv til at gå ned i poolen. Der er seriøst mange trapper på det her hotel. Det er helt vildt. Så
Så lige nu er det aften, og vi har lige været nede og spise en aftensmad. Jeg fik ikke rigtig filmet dernede, fordi jeg var ikke sådan rigtig sulten, og jeg spiste bare et brød. Og efter det gik vi egentlig bare ind i det andet rum, som er sådan et rum, hvor man sådan kan få alt muligt at drikke, og så plejer der at være sådan en show. Og i dag der var der så sådan en mand, der skulle synge. Så jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville gå tilbage, men jeg ved ikke helt, om jeg går over i receptionen og ser, om jeg kan få uploadet den første vlog, jeg har lavet hernede. Fordi der er ikke sådan virkelig godt internet her på værelset, men der er sådan nogenlunde godt internet over i receptionen. Så der tror jeg lige, at jeg går over, men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen af for i dag, fordi der kommer ikke rigtig til at ske mere, fordi vi er virkelig, virkelig trætte. Men vi håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Hvis I kunne, må I rigtig gerne give den et like. Og så må jeg bare have det mega, mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej!